Hvor skal de hen? Hen til onkel Anders. Og slå katten af tynden. Ja, han er altid fuld af gode idéer, den gamle. Ja, han har altså mængd glæser til det hele ugen. Han gider med alle de unger. Ja, han er nemlig børneven. Han har heller ikke egnet at bestille. Du skal ikke være så overlegen, lille Ole. Vi skal jo selv til fest i aften. Så? Ja, der er bald på skolen for de tre ældste klasser. Med vores eget orkester. Nej, det var nu morsomt. Ding ding, bat bat, en lille sang med tjuv og bang, vi spiller.